Ja, sådan. Hej Mads. Hej Mads. Så, nu skal der jul. Nu er det jul. Ja. Så derfor vil vi Derfor gerne har vi valgt synge. at synge. Men vi skal lige først lige sige, at det er tidligere morgen. Klokken den er nu 5:30 Ja, om altså. morgenen. I hvert fald. Ikke? Skal vi lige kigge? Eller jo. Camilla kigger lige. Nej, mobilerne går væk. Den er væk. Så er det væk. Men Men i hvert fald så er det snart den 1. december. det er det i hvert fald. Så derfor betyder det Christmas song. Ja, det er ikke meget før i hvert fald, eller i hvert fald heller ikke efter, at det i hvert fald er jul. Så vi skal synge nu. Og det er nu. Det er nu. 1, 2, 3. Kender du den områder? Roder med den røde tud. Ud. Og han var et rigtig rensdyr. Og så var bare ude. Rudolf, han var en rensdyr. Og han var bare herresød. Og når man trykkede ham på næsen, så var den bare blød. Og når man sparkede ham i hovedet, så sagde han, rykker sød og lad være. Og det er mest fordi, at når man sparker ham i hovedet, så havde man her sure tæer. Og så synes han ikke, det var særlig rart. Fordi, og det var fordi, altså, han var et rigtig rensdyr, som så helt forfærdelig ud. Men en skønne julenat fløj han rask afsted. Rudolf, kom og dans med mig. Du er bare temmelig pisse sej, sej. For du er så Rudolf. Gris Og og eventyr. Han er et rigtig rensdyr med så meget dejligt frityr. Og jeg skal have en ny fristyr. Fordi